Hej og velkommen til den her video. I den her video viser jeg, hvordan jeg har tegnet tre forskellige typer pels. Lang pels, sort pels og hvid pels. Og jeg kommer til at give jer mine tips og tricks til, hvordan jeg har tegnet det så til realistisk ud. Og forhåbentlig er det noget, I kan bruge i jeres egen tegninger. Så det jeg starter med er egentlig en helt let skitse. Og det jeg tænker på, når jeg laver min skitse af pelsen, det er, hvilken retning går den i. Hvad længde har hårstråene. Og hvordan det ligesom klumper sammen. Især længere pels har en tendens til at klumpe sammen i nogle sektioner. Det er det samme, når man tegner hår for eksempel. Og at have skitset dem ind på plads tidligt er rigtig rart, fordi så bliver det hele lidt mere detaljeret og får et rigtig godt flow. Derudover så bruger jeg selvfølgelig helt bløde blyantstryk, og derefter så blender jeg med min malingsbetynder. Og her er det vigtigt ikke at blande de to områder, hvis man laver forskellige farver sammen. Så jeg bruger først det sorte område og blender, så renser jeg min pensel, og så blender jeg det brune område. Og her der ligger jeg lige lidt ekstra dybde på. Og nu begynder jeg at tilføje lidt detaljer. Det gør jeg som regel aldrig til at starte med, fordi jeg bruger malingsbetynder, og det visker det en lille smule ud. Stille og roligt, så begynder jeg bare at bygge detaljer. Og her kan I se, hvordan jeg følger min skitse i sektioner, men også i retning og længde af pelsstrøg. Det er vigtigt at starte lyst, og så senere gå mørkt. Og det kan I også se på det brune område, at det er stadig ret fladt og ret ensfarvet. Det bedste tip, jeg kan give, når man skal tegne pels, det er simpelthen at øve sig i at følge længden og formen på pelsstrøgene. I stedet for bare at skrible, for det kan man godt få lyst til, hvis det er en større tegning, og der er meget pels, eller man bare er en lille smule frustreret og ikke helt har styr på pelsens retning, altså så laver man bare nogle hurtige streger. I stedet for skal man øve sig i at følge retningen og længden på pelsstråene. Det har også en ret stor betydning i forhold til anatomien. Mange dyr har længere pels på halsen eller omkring kæben, men med en ret kort pels i ansigtet. Så hvis man bare tegner den samme længde hårstrå hele vejen, så kommer det ikke til at se lige så realistisk ud. En anden ting er også, at pels er sjældent lige. Det er typisk buet eller bølget i en bestemt retning, lidt ligesom græsstrå for eksempel er. Imens jeg har snakket, der kan man se, at jeg har tilføjet lidt flere detaljer. Og derudover så er jeg begyndt at gå ind og highlight med min hvide blyant, men også med en mørkeblå. Og grund til det er, at langt de fleste portrætter af dyr er taget udendørs, hvor himlen som oftest er blå, og det vil give en blå refleksion. Det giver både blå refleksion i highlightsene, men også i skyggerne. Og netop det her med refleksioner er rigtig vigtigt, når man tegner sort og hvid pels, fordi de reflekterer rigtig meget farverne omkring sig. Med sort pels, der starter jeg altid med at lave et baselag, der er gråt. Typisk lysegråt med et blåt hint. Og det er fordi, det er den farve, jeg vil have, mine highlights skal være. Jeg vil ikke have, at de skal være helt hvide, fordi det kommer ikke til at se realistisk ud, så derfor så går jeg typisk efter en lysegrå. Og sort er ikke bare sort. Sort er opbygget af rigtig mange farver. Jeg kan rigtig godt lide at opbygge min sorte pels af en dark indigo, altså en helt mørkeblå, og en mørkebrun og en mørke lilla. Og det giver en rigtig, rigtig god dybde, og det giver noget farvespil. Sort alene kan se rigtig flat ud, så derfor så bruger jeg en kombi af de farver i stedet for. Og ligesom med den anden pels, så handler det om at starte lyst, og så gå langsomt fremad for at skabe dybde. Især fordi du ikke rigtig kan viske farveblyant ud igen på samme måde, som man kan f.eks. blyant. Så derfor er det vigtigt at gå langsomt frem. Og fordi det her er en korthåret sort pels, der ligger meget tæt og blankt, så begynder jeg at tilføje nogle korte, sorte pelsstrøg. Og jeg blender selvfølgelig med min malingsbetynder, når jeg synes, der er behov for det. Og det kan I se, hvordan det gør farven meget mere mættet, og at man ikke har det der grynede look, der tit kan være på farveblyant. Så jeg arbejder stille og roligt frem med pelsstrøgene. Og her er det vigtigt igen, husk at de kurver sig, og også hvilken retning de følger, og hvad længde de er. Så husk, når du tegner sort pels, så bruger du ikke bare en sort blyant, for så kommer det til at se lidt flat ud. Så vær ikke bange for at gå lidt crazy med farverne. Brug lidt mørkebrun, brug lidt blå, brug lidt grå. Det giver rigtig godt farvespil. Et lille trick, når man tegner med farveblyant, er altid at have spidsblyant. Det gør, at farven nemmere kan trænge ned i papiret. Og derudover, når man tegner pels, så er det jo rigtig rart at kunne få de der helt tynde linjer. Hvis ikke man gider spidse sin blyant hele tiden, så kan man også rotere den en lille smule hele tiden, mens man tegner.
så får man hele tiden den skarpe side, og så holder den sig spids længere. Og så som noget af det sidste, ligesom før, går jeg ind og tilføjer nogle highlights. Og igen, her bruger jeg ikke kun hvid, jeg bruger også blå og lidt andre nuancer for at skabe et større farvespil. Og så går jeg i gang med den hvide pels, og her ligger jeg allernederst et helt tyndt lag af hvid farveblind. Og det er for at hjælpe med at holde det hele lidt lyst. Men når man tager en hvid pels, skal man ikke blive narret. Hvid pels er sjældent hvidt. Så jeg kan anbefale, at man tager sit referencebillede ind i Paint, og så er der sådan et redskab, der hedder farvevælger. Og der kan man ligesom sætte den på et vist område, og så kan man se, hvad farve der egentlig er i det område. Og det har jeg prøvet at vise her på to referencebilleder, hvor man kan se, hvor kraftige farver der egentlig er i hvid pels. Men man bliver bare snydt af, at man tænker, at den er hvid. Og netop med hvid pels er det rigtig vigtigt at gå langsomt frem og stille og roligt opbygge sine mørke områder. Det gør ikke noget, det tager tid, og du kan altid gøre det mørkere, men du kan aldrig gøre det lysere igen. Så derfor tag det stille og roligt. Opbyg sektioner og detaljer langsomt. Jeg starter altid med de helt lysegrå farver i min farveblændsæt, og så tager jeg den ligesom derfra og går fremad. Og her er det netop også rigtig smart, at man kan rotere blyanten og stadig holde den spids. Og så til allersidst, så tilføjer jeg ligesom på de andre nogle hvide highlights. Og her holder jeg mig primært til de hvide, fordi jeg bruger ligesom min lyseblå og min lysegrå til at shade med og til at lave detaljerne med. Så jeg holder mig til den hvide blyant til highlightsene. Og så er det egentlig det. Så er jeg færdig med alle tre stykker af pels. Jeg håber, at det var noget, I kunne lære noget af. Og hvis I har nogle spørgsmål, så skal I bare smide dem i kommentarerne nede først. Så skal jeg prøve at besvare dem så godt som muligt. I skal have rigtig mange tak for, at I så med. Og jeg håber, I har lyst til at subscribe, så I kan se flere videoer fra mig.